Hej alle sammen, og velkommen til endnu en Photoshop-video her på min kanal. Jeg har ligesom de andre gange bedt jer om at sende mig en masse billeder på Instagram og fortælle mig, hvad jeg skal gøre ved dem. Så lad os kigge på, hvad I har sendt mig. Lav mig til SvampeBob firkant. Hvordan er det, han ser ud? Okay, lad os kigge på det. Ej, han skal være gul også selvfølgelig. Så er du blevet til Svampemand Bob. Lad os kigge på den næste. Få mig til at stå foran Mordor Tower, Lord of the Rings. Jeg er jo stor Lord of the Rings nerd, så han mener helt sikkert Barad-dûr. Så lad os finde et billede af det. Og vi skærer ud. Done. Fedt sted at være på ferie. Ah, det gad jeg nu også godt selv. Jeg har forresten været på den rigtige Mordor-lokation, der hvor de optog Ringenes Herre. Jeg har lavet en hel video, hvor jeg besøger alle stederne for Ringenes Herre. Der er et link ned i beskrivelsen, hvis I godt kunne tænke jer at tjekke det ud. Minder mig forresten om den her sten her fra Mordor-lokationen i New Zealand. Der hvor de optog Mordor-scenerne. Har jeg gemt som souvenir. Nå, lad os bevæge os videre her. Af en eller anden grund, så er der rigtig mange af jer, der tager selfies af jer selv og siger, at jeg skal lave jer om til forskellige dyr. Jeg tror måske, der er 100 af jer, der har sagt, at jeg skal lave jer om til en ged. Virkelig populært med den ged der. Men lad os kigge på en af dem. Lav mig om til en kartoffel med ansigt, næse og mund. Ja, der er også rigtig mange af jer, der skærer ansigter også. Nå, lad os kigge. En kartoffel. Ja, den skal da nok blive flot, den her. Nå, done. Jeg er glad for, at kartofler ikke ser sådan noget. Gør det til 1000 kroner. Hvordan ser 1000 kroner ud? Jeg går virkelig aldrig med kontanter selv. 1000 kroner, sådan det er okay. Det er min punkt det her. Der kan ikke engang være sædler eller mønter i. Kunne man ikke bare lige... Jeg skal lige lysne lidt op. Nu skal I bare se noget smart. Sådan der. 1000 kroner. Sæt det uhyggeligste, du kunne tænke dig ved siden af mig. Okay. Det uhyggeligste, jeg kender. Fuck, nu er det nøjeren det her. Ja, jeg hygger mig. Nå, videre. Kan du få den til at holde en hotdog? Måske. Lad os kigge. Den der skal væk i hvert fald. Det ser lidt mærkeligt ud nu. Nå, en hotdog siger du. Er det så en amerikansk hotdog eller en fransk hotdog, mon? Vi tager sådan en klassisk amerikansk en. Kunne det være meget sejt? Jeg drikker forresten ikke cola. Jeg drikker faktisk kun det mest for tiden. Det er jo sundt med varieret kost. Lad os kigge videre. Fjern traktoren. Hvorfor? Hvorfor fjern traktoren? Okay, det gør vi. Altså, det er ikke bare sådan lige at fjerne traktoren, så det er nemmere at erstatte hele baggrunden. Så, han skal lige skæres ud først. Sådan der. Ser helt normalt ud. Måske lige en skygge på dig. Sådan der. Rimelig god balance, du har. Det ser egentlig meget realistisk ud. Du kunne også læne dig op af et eller andet. Hvad kunne det være? Ja, nu ser det realistisk ud. Lad os kigge videre. Photoshop et dyr ind ved siden af mig. Et dyr? Okay. En flue i panden. Nej, lad os finde på noget federe. Hvad med en T-Rex? Så, ser jeg sgu meget godt ud. Hvis jeg må sige det selv. Giv mig udfordringsfredag merch på. Ja, det ville være lidt nemmere, hvis det var en sort trøje. Sådan. Nå, det her billede, der står ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Måske en pænere udsigt. Sådan der. Ja, gider det var sådan i Danmark. Gør hans ansigt normalt? Hvad er det for et filter, der er på? okay. Det bliver ikke nemt. Skal vi have nogle øjne op igen? Jeg vil rigtig gerne vide, hvordan du ser ud rigtigt. Please send mig et billede, så jeg kan se, hvor tæt jeg rammer. Okay, der er et eller andet galt med de øjne her. Skal de være smallere? Ja. Færdig. Hvor tæt er det opad? Jeg vil ønske, at jeg vidste, hvordan han ser ud rigtigt. Det ligner, du har lidt hudallergi eller et eller andet, men det er så pænt, det lige kan blive nu. Så kan vi lige se før og efter her. Sæt mig ved siden af dig. Altså, der er jo ikke rigtig plads i bilen, eller til jeg kan sidde ved siden af der. Der stod ikke noget om, det skulle være i bilen. Sådan. Gør det til en Pepsi. Nej, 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 nej. Hvorfor skulle man dog gøre det? Lav det om til en Pepsi. Det er cola-plageri. Et billede af en kat. Få den til ikke at stirre på mig. Sådan der. Done. Er med solbriller. Okay, vi kigger på øjnene.
Sådan. Åbn den for mig. Okay. Done. Få det til at ligne, at jeg kører på månen. Det her billede. Sådan der. Så kører du på månen. Put en film på skærmen. Herinde i biografen der. Alright. Sådan der. Og med det samme tænker I nok, hvad for en video er det der billede fra? Jamen, det er en lava-video, som jeg er i gang med at lave, som kom op på min kanal på lørdag. Jeg snakkede lidt om, at jeg godt kunne tænke mig at lave en lava-video i min sidste Photoshop-video, og den er nu endelig ved at være færdig. Kan du gøre mig til en McDonald's-medarbejder? Hvorfor har du et rundstykke i munden? Mærkeligste medarbejder nogensinde. Ej, Jakob har sendt mig et billede. Men Jakob, du har lavet fejlen som så mange andre. Man kan se min story op i hjørnet. Nå, vi prøver alligevel. Hvad skulle jeg gøre mig til præsident? Okay. Med sådan et Instagram story ind over dit ansigt. Hvad skal vi lige gøre med dit ansigt der? En peruk måske? Sådan. Ej, der skal ikke stå Trump. Sådan. Xcypher, det er hans YouTube-navn i øvrigt. Det minder mig forresten om, at jeg lavede mig selv om til en præsident med Photoshop for nogle år tilbage. Den brugte jeg lidt mere tid på. Der falder alle skyggerne og alting lidt pænere. Og faktisk rigtig tit, når jeg skulle lave Photoshop-billeder, så brugte jeg Jakob. Det er det Jakob for eksempel, der ude går tur med sin T-Rex. Det er det Jakob og hans søn. Her har jeg lavet Jakob om til en zombie. Og ja, det er mig, der har puttet mig selv ind i Inception. Der har jeg også brugt rigtig lang tid på lyset. Jeg stod bare ude i min have i virkeligheden. Mig til nytår. Lad være med at gøre det der, det er bare Photoshop. Og ja, der har jeg sat mig selv ind ved Hoover Dam, hvor det ser ud som om, at jeg er ved at falde ned der. Der er mange hundrede meter ned. Danger, keep off the wall. Det her, det er billedet af min storebror, hvor han var meget stolt af at have fanget en laks. Jeg tror, det var i Alaska. Og der sendte jeg ham et billede tilbage, hvor jeg har lavet den om til noget lidt andet, den laks der. En gammel rusten lydpotte. Det var Jakob, der sagde, at det var dejligt sommervejr. Så sendte jeg ham det der tilbage. Nå, jeg synes, det var rigeligt med Photoshop for en video, så tusind tak, fordi I så med. Og tusind tak, fordi I sendte mig alle de her billeder. Hvis I godt kunne lide videoen, og hvis I godt kunne tænke jer, at jeg lavede flere af de her slags Photoshop-videoer, så husk at give den her video et like. Og så ellers ses vi i den næste video. Hej!